80% af vores kommunikation er med kroppen. Vi aflæser ansigtet, vi aflæser kroppen. Vi aflæser følelser på den måde, stemninger, intentioner. Så det at gå ind i et rum og se kroppe, der præsenterer noget, der kommunikerer noget, det synes jeg jo er mega tilgængeligt og mega jordnært. Vi er med til Moderne Dans hos Tele Momentum i maj 2021. Et forholdsvis nyt danseensemble, Det Fynske Dansekompagni, opfører deres nyeste forestilling, Intuition, der er deres anden større forestilling, siden de blev dannet i 2019. Ambitionen med kompagniet er jo at udbrede dansen på Fyn, og ikke kun som uddannelsesinstitutioner, som vi alligevel har en del af, men også at have et dansemiljø, altså et sted, hvor folk har lyst til at blive, hvor de har lyst til at bidrage, hvor der er arrangementer og forestillinger, man kan opleve, som er fynsk produceret. Så det er vores mål, delvis at lave workshops og lave forestillinger og events, der gør noget for dansemiljøet, så det ikke bare er en studieby, man er i, og så tager videre til København eller til udlandet. Fortæller Sigeline Dahl Bundesen, der efter 5 år på den kongelige balletskole i nullerne. Valgte at beskæftige sig med det, nogen kalder moderne dans, men som måske i dag burde defineres på en bredere måde. Altså man kan godt sige, contemporary dance på en eller anden måde. Moderne dans er jo faktisk sit egen definerede genre nu, som også ligger i fortiden. Men hvis vi ser contemporary dance, så er den jo mere og mere en fusion af alle mulige genrer. Så på den måde synes jeg godt, man kan omfavne mange stilarter, vil jeg sige. Contemporary dance, at det er det, vi fokuserer på. Men vi har allerede holdt workshops, hvor vi har breakdancer inden, hvor vi har haft forskellige, ja, folk med forskellige dansebaggrunde. Så det er ikke isoleret på den måde, eller for at fremme en type dans. Det er egentlig for at fremme bevægelse og dansemiljø. Jeg kunne også håbe på at have et samarbejde med Dynamo, og man kunne arbejde med fysisk teater og cirkus. Og måske finde et godt samarbejde der, kunne også være fantastisk. Så det er generelt for bevægelsesmiljøet i Odense. Der er jo mange forskellige former for dans. Noget, der i Odense i flere år blev eksponeret ved en årlig lokal markering af den internationale dansens dag, der måske helt symptomatisk røg af det kommunale kulturbudget efter en hårdsatsparerunde i 2018. Symptomatisk, fordi der siden 90'erne med jævne mellemrum har været ildsjæle, der har forsøgt at etablere en scene for moderne dans i Odense. I 90'erne og 00'erne var det koreografen og danseren Ingrid Christensen, der aldrig opnåede samme anerkendelse og støtte som andre mere etablerede scenekunstarter. I 2007 var dansekompagniet Mancopy godt nok indstillet til at få status som lille storbyteater, men de blev i 11. time valgt fra af et politisk udvalg, der ikke turde dukke et nedslidt børneteaterprojekt. Og i de senere år har også den finske danser Tenali Törmä med en base hos Tele Momentum prøvet at skabe scenerum til den moderne dans, inden han valgte at flytte til København. Så i dag i 2021 er det stadig kun den kongelige balletskoles lokale afdeling, der repræsenterer en offentlig støttet danseart i Odense. En kulturpolitisk udfordring, der selvfølgelig også spiller med i Det Fynske Dansekompagnis ambitioner om at etablere en dansescene på Fyn. Altså fordi man ser jo, der er investeret i for eksempel Det Kongelige Teaters Balletskole i Odense. Vi har også AMOK nu, det vil sige samarbejde med gymnasie. Odense Katedralskole, der har samarbejde også med Odense med balletskolen. Altså, så der prioriteres jo uddannelse, og der prioriteres den her tekniske opdragelse i dansen og
og jeg elsker ballet meget. Jeg er selv gået på balletskolen, og jeg har selv lavet vanvittigt meget ballet. Men ja, jeg tror da helt klart, der prioriteres ting, som allerede på en eller anden måde har etableret sit værd i samfundet, i stedet for måske at fremme initiativer, som får flere folk ud at danse, og som måske gør dansen mere tilgængelig og mere ind i hverdagen, mere en del af livet, i stedet for de her super finkulturelle oplevelser, som ikke når alle mennesker. Siger Cirkeline Dahl Bollensen, der selvfølgelig har en tro på sin egen kunstarts muligheder, selvom den for nogen kan opleves som smal og svær tilgængelig. Det er det der med, om dans er svært tilgængelig, den køber jeg jo ikke, og det er jo nemt at sige, fordi jeg arbejder med dans til daglig, men generelt hele ideen om, at dans ikke skulle være tilgængeligt, når man tænker på, at det er kroppe, det er kroppen i bevægelse, og 80% af vores kommunikation er med kroppen. Det er det, vi aflæser ansigtet, vi aflæser kroppen, vi aflæser følelser på den måde, stemninger, intentioner. Så det at gå ind i et rum og se kroppe, der præsenterer noget, der kommunikerer noget, det synes jeg jo er mega tilgængeligt og mega jordnært. Så jeg tror ikke rigtig på den der med sådan noget dans og det højkulturelt og alt det hejs der. Jeg synes faktisk ikke, det kan blive mere håndgribeligt end mennesker, der går ind og ser andre mennesker på en scene. Det synes jeg ikke. Det fynske dansekompagni arbejder lige nu på en ny forestilling, der skal være klar i 2022. Og så kan medlemmer af kompagniet lige nu i sensommeren 2021 opleves som en del af et større show til Aarhus H.C. Andersen Festival, imens forestillingen Intuition skal til København i september. Vi har super meget håb og optimisme. Vi har fået etableret et samarbejde med dansehallerne, og får nu en masse fine workshops, lærere, der kommer til Odense og skal undervise der, og vi har selv en masse kort i ærmet og sådan noget. Vi er super håbefulde for dansemiljøet på Fyn.